Er det ikke en billede, så der er andet sket? Det er bare fordi, han tror, han er, når han ser fortællelserne. Det er da noget lækkert. Hvor fedt løg lige. Nej. Og så bruger vi åbel til at... Her om i havet, der skal vi også med løg. Det var det, han andet. Ja, ikke ja. Rødløg. Rødløg. Ja, alt muligt. Til hvor de skal passe i hullet. Nej, den kommer der op igen. Har du prøvet at smøre og røre lidt også? Så får alle... Hæft, jeg også. Det er det jo. Nej, det er jo det, jeg løg. Så lige en bil derovre. Men det er højt. Åh. Satan, det er